Ej, altså, hold da nu. Kæft, en flok hygopater, mand. Altså, den synger vi så lige også til vores sølvbryllup og kobberbryllup og dem med guld og... Altså, en hyggenotter. Han snakker om en eneste fucking dag. Det er en eneste dag i en uendelig række af møgdage, og det bliver så pludselig til Svantes lykkelige liv. At han en eneste formiddag kan sidde i 10 minutter eller, og spise en ostemad, fordi hans kone er gået i bad. Det er formentlig de eneste 10 minutter, hvor han kan sidde lidt alene. Resten af dagen så er der alt muligt, der skal gøres. Der skal slås græs, og der skal ryddes op i skur og i garage. Hun er sikker på nakken af ham hele dagen. Men det er der hygopati af værste skuffe og ophøje 10 minutters kvalitetstid med en ostemad til et liv i lykke og harmoni. Men altså, det er så typisk dansk. Det er ikke det, er ikke det overhovedet. Det er akkurat ligesom ham den anden Andersen, H.C. Andersen, altså... Hele Odenses økonomi er jo bygget op omkring ham, og han havde den by. Men han ville have klappet i sine små hænder, hvis han havde set den der store firesporede omfartsvej, som de lagde lige ind igennem centrum, og jævnede hele lortet med jord. Men altså, han flyttede også lige så hurtigt, han kunne, til København, jo.